kæmpe rabarber, det her. Det er jo utrolig givende at kan gå ud og få de der naturimpulser, hvor man kan se hvad der kommer op af jorden og bruge det og sige, nå, så er der ramsløg, så skal vi lave noget med ramsløg. Så er der birkesaft, så skal vi lave noget med birkesaft. På den måde kan man jo integrere alt i det køkken her. Det er jo det, jeg bruger herude også. Det er at integrere så meget natur som muligt af det, der kan bruges, uden at det tager overhånd. Når du tager på Elverhøj og spiser, så får du en anden oplevelse af at gå på restaurant, fordi vi ligger ude på landet. Vi ligger jo med 30 tønder land, herlig skov og mose og jord omkring os. Og det er jo frit åbent for vores gæster til at bevæge sig rundt i os. Elverhøjs køkken er økologisk køkken. Grunden til, at det er økologisk, det er udelukkende på grund af, at det er en jagt efter de rene råvarer. Og jeg har altid haft hang til at lave mad af en ordentlig kvalitet. Og du kan ikke lave mad af en ordentlig kvalitet, hvis ikke du har rene råvarer. Så derfor har vi valgt at være økologiske på Elverhøj. Når vi laver mad, så forsøger vi at tilberede det mindst muligt og mest skånsomt, og så har et eller andet fornuftigt forhold til, hvad man bruger af fedtstoffer, og simpelthen lave så rene produkter som muligt. Sådan, det skal faktisk helst være sådan, at selvom man har spist 7 serveringer, så er man ikke fuldstændig bumpet tilbage i stolen, så man ikke kan rejse, og man skal have det godt i sin krop. Det er jo et åbent køkken på Elverhøj, er jo også lavet helt bevidst, sådan at gæsterne har sådan set, hvis de har lyst til at strække ben, er de meget velkommen til at stå og hænge ved disken og kigge ind over, hvad der foregår i køkkenet. Det skal jo være sådan, at det mad, man laver, det må gerne være synligt. Altså, det kan jo være, at folk kan få en god idé med hjem. Elverhøj er jo opstået af en gammel drøm om at simpelthen lave sin egen restaurant. Og det, der er med Elverhøj, det er, at stedet det er noget, vi selv har bygget, og vi har bygget på de 4 år, inden vi nogensinde er kommet i gang. Og vi jo egentlig bare har bygget i en gammel kostal, som er fuldstændig renoveret. Det er en fantastisk gammel drøm, hvor jeg altid har haft lyst til at lave et eller andet, hvor man kan sige, det fag, som jeg kan, det vil jeg gerne dele med andre.